give sælerne en vitaminsild. Det er en helt almindelig sild, men vi tilfører vitaminpiller. Og det gør vi, fordi sildene de bliver frosset. Og det kan godt ødelægge nogle af vitaminerne. Så for at være sikker på, at sælerne får alle de vitaminer, de skal, så får man simpelthen en sild, hvor der er vitaminpiller i. Det er jo, hvor du henne? Men det er jo der, var det. Sælerne de lever af sild hele året rundt, og det er altså lidt i modsætning til naturen, hvor de spiser et bredt udvalg af fiskearter. Men det kan det fint. I naturen der de spiser forskellige, men her må de nøjes for sild. Det er altså ikke noget problem for. De spiser i gennemsnit 3 kilo sild per sæl per dag, men det svinger rigtig meget. I sommerperioden, hvor vandet det bliver varmt, der kan vi godt have nogle dage, og det er næsten ikke gider at spise noget. Men det er altså helt naturligt, så bliver vi nødt til at finde os i. Til gengæld så spiser de meget mere om vinteren. Fordi om vinteren, der skal de opbygge og vedligeholde spændblade eller fedtlade. Det er nemlig det, der gør, at sælerne kan holde varme i det kolde vand. Så det er vigtigt for dem at være tykke om vinteren. Vores sæler, de er godt i gang med at opbygge det her fedtlag. Og når jeg kommer over på den anden side, så vil I kunne se, at især de 2 små gråsæler, de vil være rigtig, rigtig tykke. I spættelsælet mangler de en lille smule fedt, inden det bliver rigtig koldt, men det skal de nok nå at få. For de spiser altså rigtig meget nu. De er oppe og æde 5 kilo sild om dagen per sæl i øjeblikket. Og det er altså meget, men det skal til, før de får det her spæklag. Nej, lille. Nej. I Salaria, der har vi 2 arter af sæler. Vi har 3 gråsæler og 3 spættelsæler. Jeg skulle lige til at sige 4 spættelsæler, fordi det har vi lige haft. Men vi har lige sendt en af vores spættelsæler til Kattegat-centret Grenaa. De vil gerne have en spættelsæl mere, og vi vil så gerne af med en. Så Felix, vores 5-årige spættelsæl, han blev sendt til Kattegat-centret i torsdags.